Velkommen til en ny udgave af mig ved dig, og i dag har jeg en udfordring til at skyde mig selv i hovedet, fordi jeg er den store. Velkommen til en ny udgave af mig ved dig. Jeg har en lille challenge, jeg vil gennemføre i dag, og det har med den her skål fuld med is at gøre. Og det er, at jeg vil have mine begge hænder nede i iset i 5 minutter. Det hører, det skulle være hårdt, og det skulle være rigtig slemt for finderne, og derfor vil jeg prøve det af. Herovre på min computer har jeg stopord. Den kører for 5 minutter, og så siger han piplyd, hvis det er gået i 5 minutter. Så jeg så bare begynde, så prøve at se, om jeg kommer lige 5 minutter ud. Så den begynder nu. Og så er de her begge hænder nede i iset. Og det ved jeg, kan ikke mærke det hele store, kan jeg ikke. Jeg har fået at vide af mine venner, at det skulle være hårdt at gøre det her i 5 minutter. Jeg mærker det på hænderne, nu kan jeg jo ikke se det så slemt igen. Hvad har jeg indtil videre? Halv minut, okay. Halv minut nu er slemt er det. Eller ikke slemt det. Jeg mærker det hænderne stadigvæk. Det er koldt er det. Jeg kan se kameraet. Begge hænder nede. Så jeg snyder ikke. Begge hænder er nede i iset. Fuck, jeg kan mærke. Okay, det var den første minut, så har jeg taget 4 minutter tilbage. Ja, det med isen der. Det er koldt. Det er koldt. Det er koldt. Åh, det er min stol. Det er fucking koldt det her. Men hvis jeg har en udfordring til mig, eller følger mig ind på Facebook, så min Facebook-link ligger nede under beskrivelsen, eller kan I skrive en lille udfordring til mig herinde på Facebook eller YouTube. Jeg slipper nu af det. Lang tid tilbage. Fuck, jeg tager lang tid tilbage her. Næsten 3 minutter endnu. Mine hænder, de fryser. Hvad vil jeg så sige? Jo, jeg begynder med at lave videoer igen, så der kommer flere videoer her på min kanal. Så det er bare lige starten af det. Så er jeg tilbage igen på YouTube. Og med hende får sag. Fuck, helvede, det er koldt. 3 minutter begynder fra nu af. Der er 3 minutter tilbage. Ja. Jeg havde måske lyst til at snakke om det hele ud med vindue. Altså i dag er det en fin solskinsvejr i forhold til de andre dage vi har haft. Jeg havde sneen ved at smelte, men heldigvis lige glad nok for at jeg kunne finde noget derude for. Fuck, helvede, jeg fryser. 2,5. Halvdelen tiden er gået nu, og min finder kan næsten ikke mærke den. Fuck. Det er koldt der. Det er fucking koldt det her. Jeg har ikke regnet med, at det var så slemt igen. Og der er 2 minutter fra... Nu er jeg 2 minutter tilbage. Men det er sådan en lille udfordring, at lige for at starte mit YouTube-program op igen. Og der er jeg lige frysset mine begge hænder i 5 minutter. Hvad er det så at sige? Jo, som jeg altid plejer at sige, udfordring. Det er i kommentarerne, jeg elsker jeres udfordring, jeg gør. Fuck, det er koldt det her. 1,5 minut tilbage. Men begge hænder. Jo, man godt fint se det. Fuck. Fuck, mine hænder. Og næsten 1 minut tilbage. 1 minut og 14 sekunder. Hvad er det? For mærkeligt, at jeg lige fik armen der. Det vil heldigvis holde rustet lige. Og den begynder at ryste, nu gør den. Og det er slemt der. 1 minut. Den arm herovre, min, det må være min højre arm, og jeres venstre arm, hvis det er modsat. Fuck, hende. Okay, mig siger modsat. 40 sekunder. Mine hænder. Min arm ryster bare helt. Og
30 sekunder. Med hænder. Fuck, det er slemt, det. Slemt, det. Det er slemt, det er slemt, det er slemt. Det er slemt. Jeg tæller for 5, 4, 3, 2, 1. Jeg ved ikke, om jeg kunne have lidt biblet, det kom lige der, men det betyder, at jeg sådan set har klaret ud for den. Haft med hænder hernede i 5 minutter. Det var lige 5 minutter i isen. Lige prøve at se, at jeg ikke snyder. Rent is. Det var min udfordring for den her gang, var det. Og også udgaven af mig ved dig. Hvis du har en udfordring til mig, så skriv hernede i kommentarerne. Giv en finger op, hvis du synes det var nice. Eller vi ses næste gang til næste udfordring.